Ja, tak. Jeg tror, det var det, vi nåede for denne gang. Tusind tak for god ro og orden. Nej, vent lige 2 sekunder. Det er fordi, jeg har den der audition i aften til musicalen. Og Ella er blevet syg, og hun skal spille klaver til min audition. Og så tænker jeg lidt på, om der er nogen af jer, der kan spille Love Me Alibi på klaver til min audition i aften. Det vil være en kæmpe hjælp. Det vil redde min dag. Altså, jeg tror, at jeg kan være sådan, hvis det er. Okay, jeg vidste ikke, du kunne spille klaver. Nå, nej, men det er heller ikke sådan noget, jeg har gjort så meget på skolen. Det er noget, jeg bare sådan... Nej. Ja. Tusind tak, fordi du kan hjælpe mig. Det er kæmpe hjælp. Tusind tak. Er du klar på at gå over og øve nu? Altså sådan, jeg tænker, hvor sådan lidt tid at øve alene. Det er fint. Det er helt fint. Og du synes, der er i hvert fald klokken 18, ikke? Så kan du klokken 4 mødes omkring bare her. Ja, det kan jeg godt. Ja, lad os gøre det. Fedt. Ja. Tak, Toge. Vi ses så. Hey. Altså prøv lige at høre, hvad har du gang i? Du kan jo ikke spille klaver. Jamen, det ved jeg jo godt, men jeg vidste jo heller ikke, hvad jeg ellers skulle have gjort. Altså, du har sagt det der med, at jeg skulle have gjort mere for, at hun lagde mærke til mig. Ja, men det var ikke det her, jeg mente. Men hvad skal jeg så gøre? Det ved jeg virkelig ikke. Kan du prøve at lære det via en YouTube-video eller noget? Altså, jeg tror ikke, det kommer til at fungere, men jeg kan jo godt prøve. Hey, hvorfor kom du først nu? Hvorfor kom du, da vi skulle øve? Jeg vidste ikke, hvor jeg glemte helt. For helvede, Toge. Esther Schack? Ja. Ja, til dig nu. Kom med. Ja, Esther. Du kan gøre mig gønne. Hallo, hør lige her. Altså, Esther, hun er så god til at synge. Og jeg kan jo slet ikke spille klaver. Men altså, det var slet ikke min skyld, det var bare min. Altså, prøv lige bare at se her. Jeg giver en chance mere. Jeg skriver det til hende. Tag kontakt til hende, okay? Ja. Farvel.